samlet alt for mange klager over product placement og reklame for spidergear.dk, har vi valgt ikke at sende dagens afsnit. I stedet har Peter og Christian i alt hast hoppet til Holbæk for at finde spøgelser og måske byens smukkeste bygning. De seneste dages afsnit og dette afsnit er derfor blevet lettere forsinket. Vi beklager. Nej, det er ikke så godt. Ej, hvor hyggeligt det er. Jul. Nej, ej, for fanden, det kan vi ikke vise. Ej, sød bank. Ej, nej. Peter! Hej, Christian, mand. Hej, Peter. Ej, det er fandme ikke godt, mand. Brugerne brokker sig over, vi har alt for meget product placement i vores julekalender. Så vi må ikke vise det mere, vi skal ud. Brokker de så over det? Ja, det gør de. Ej, der er også ting der, mand. Ud med dem, mand. Så lad os da komme afsted. Ja, lad os så ud i naturen. Ej, der er ting altså ind i gangen. Åh, fanden. Det er endelig lød den 20. december. Og vi har glædet os rigtig meget til at møde Peter igen og høre gode råd og få inspiration til vores kommende ture. Her i udkanten af Holbæk er det ved at blive bygget nyt. Før var der hav her, men nu skyder der bygninger op over det hele. Men det mærkelige er, at den bygning, vi står ved her, der har man faktisk oplevet, at det spøger. Herinde i varmen i butikken, der vil man opleve, at der også er en del spøgeri. Blandt andet bag kassen, ligesom der har været meget spøgeri ude i køkkenet. Det her spøgeri, det mener man kommer sig af, at der jo engang var vand her. Nu er der nybygning, men der har været flere, der er blevet stedt til hvile, til søs. Der er mange, der er blevet begravet simpelthen lige her, hvor vi står. Og det kan så selvfølgelig være årsagen. Medarbejderne har også oplevet, at mange af de elektriske installationer går i gang helt af sig selv. Blandt andet så har særligt dørklokken jo ofte og dagligt givet lyd. Så er der Eastpole Paddle tilbud. Alle begrejer. 13,99 frit valg. Spar op til 700 i dag. Det var sgu da egentlig meget godt tilbud. Hej Peter. Gud. Dejligt at se dig. Kom. Velkommen til. Hej. Jamen, hej. Hvad går du ud og laver heroppe? Jamen, jeg er ude og kigge på bygninger. Bevaringsværdige bygninger. Og den her, det er jo en af de smukkeste og flotteste i Holbæk. Er du sikker på det? Ja, jamen, det ved jeg jo. Nå, okay. Fordi I har jo et morænelag, som går under bygningen her. Kan du ikke fortælle lidt om det? Ja, jo. Kom med hernede. Ja. Fedt. Er det de her sten, som er hævet op fra morænelaget? Ja. Det er faktisk rigtigt. Hold da op. Men det, der er mere interessant, ja, det er noget som det her, som vi lige har fået hjem. Det er simpelthen fra et firma ude i Nepal, som var det nogle damer, Morine, der sidder og håndstrikker derude i Kamadu. Så ren merino koster en tuspas. Hvad med morænet? Pyt nu med det. Så har vi den her vandrestøvlemand fra Colombia til 799 i øjeblikket. En ren læderstøvle, super fed, vandtæt og så videre, både til damer og herrer, fra 36 til 42 og op til 48-49 i herrer. Vi har super lækre vinterstøvler fra Sorel og så videre. Og vi har masser af lækre sokker, både med lidt farver på og så videre til pigerne, men vi har også vandresokker. Jeg skal lige se, Peter står på hovedet. Hvad laver du, Peter? Kom nu væk. Peter fandt nogle meget gode tilbud i Pro Outdoors jagtafdeling, og han valgte derfor ikke at blive filmet, da han gik til kassen og købte noget. Programmet præsenteres af spidergear.dk. Spidergear giver dig Danmarks anden bedste betjening.